Her står vi igen ved Navigons stand og kigger på noget af det tilbehør, man kan købe, og der er nogle forskellige til de nye enheder. Og der er 84-10'eren og 63-10'eren. Der er et live-modul, som man nu kan købe til 84 og 63-serien, som giver live services. Så er der en adapter til 84-serien, som laver et tv-modul. Og derudover er der diverse eksterne GPS-antenner og diverse holdere i princippet af forskellige størrelser og længder, og de kører videre med nogenlunde samme design, samme holder-type. Fremover har de meddelt os på et netop afholdt møde. Derudover har de lidt cases, lidt forskellige tasker, man kan bruge til sin fine, dyrt indkøbte navigationsenhed. Og her der ser vi de forskellige muligheder, der rent faktisk er. Og det var kort fra Navigons stand.